Sindssygt. Og hvad er det? Er det en hals af en eller anden slags? Ja, gåsehals. Gåsehals. Det er lige... Det er mams. Ja. Og hvor siger du, den er native i Mongoliet? Ja. Ja. Flot. Meget veldresseret. Siger du? Meget veldresseret, hvis du bare sådan kan have den med og Jo, sådan forholdsvis. tumler sådan skæve folk omkring, og den bliver ikke stresset over det. Flot. Og det er sådan en sender, eller hvad? Ja, Der sidder på... Ja, for en sikkerhed. Ja, fornuftigt. Det ser heller ikke ud til at veje noget. Nej. 8 gram. Svedigt. Sådan en skal jeg have på cyklen, mand. Ja. Ja, helt ned i, så langt ned som muligt. Ned til kranken. Jamen, dem som der bruger rigtig mange penge, du ved, 50-60 op efter laver på en fed downhill eller et eller andet. Jeg kan godt se det. Det er ikke alle, der er millionærer, der godt kan lide at køre DH. Altså. Nej. Men en GPS, de er stadig lidt for tunge til dem her. Det er en radio, så. Ja, det er radio. Ja, så har du en pejleting, du kan... Ja. Og hvad rækkevidde kan du så? I hvert fald inden for 20 km. Ja. Tælle efter, hvor mange Stadigvæk en svedig 20 km. Det skal også kunne mere, hvis det er ideelt for. Når du spørger, hvor tit det sker, at du skal... Det skete en gang. En gang? Og der knækkede antennen af, så der er ikke nogen nytte. Selvfølgelig. Så siden der har den 2 på. Ja, fornuftigt. Så endte den i Værløse. Ja. 30 km herfra. Fik du et opkald? Ja, Ja. den dræbte 2 høns i en have. Ej. Nej, det er fag, man. Der skal også have noget at spise. Det er det. Der er frokostbordet. Ja, det er præcis. Den har bare tænkt, det kan jo få ikke nemmere, det der. Så tog jeg kalde på den næste morgen, så kom den ned fra himlen. Ja. Ventet. Ja. Jamen, den har vel også en god stedsans og sådan noget. Jo, Altså, jo, det er rigtigt. så må vi vide, hvor hjemmet er. Man ved, hvor det her område er i hvert fald. Ja. Dem der, er det sådan nogen, der normalt søger en partner? Og, Ja. og, Ja, det så, er dem, ja. ja. Men så har de også nogle faste steder, de hele tiden vender tilbage til. Ja, det er rigtigt. Svedigt. Det er kun de første 2-3 år, de trækker syd. Ja. Prøv at se den der hals der, ikke? Der var bare sådan, det var kød hele vejen op til kanten. Da jeg kommer hen, nu er det bare sådan nærmest clean. Meget effektiv. Ej, det må man sige. Ja. Der er ikke noget, der får lov at gå til spil. Nej. Det er bedre end fuglefrø. Selv hvis den finder et eller andet vegetabilsk inde i maven på en due for eksempel, så væk med det. Nå ja, okay. Noget majs eller noget. Nej. Ja, det gider den Nej, ikke. Det du det er. er ikke røre. Fantastisk. Hvordan startede du med det der? Mødte du en falk? Ja, der er min interesse for fugle, rovfugle. Ja. Og hvordan fik du fat i ham eller hende? Købte hos Ja. Ja. Jeg er kunstmaler, så jeg malede et maleri for det. Ja. Fed barter. Fed barter-aftale. Men man skal vel have noget licens for en eller anden art, eller hvordan? Tilladelser til, altså de må ikke være hjemmehørende i Danmark. De skal være opdrættet i 2 generationer i fangenskab. Ja. For at forhindre, at folk går ud og henter. Officielt ja. Ja, Praktisk bare for at være en pestilens. ja, okay. Ja. Fordi altså en vandrefabrik, som også er i Danmark, man kunne få skaffe ind for opdræt og med samme papir. Og, så det er lidt pjat. Okay, det er mest for syns skyld. Ja. Fair nok. Det er der så mange ting. Ja,